JP. Velkommen tilbage til Valbyparken. Langt om længe efter lige en lille række Jyllandsvideoer. Der er snart jagten på vintergolf. Ja, yeah. Offseason er officielt startet. Der er en lille uge til, så derfor så tænker vi i denne sæson at op til lægge en video op fra den pågældende bane. Vi starter i Valbyparken. Der kommer et par ændringer, så det skal vi ud og kigge på. Så for alle jer, der skal spille turneringen, I kan eventuelt bruge den her video til lige at kigge, hvad der er, nye huller og mandos og alle sådan nogle ting. Eller så er det jo bare en helt almindelig runde, gennemgang af banen fra hvid. Ja. Så hygger vi os. Spiller ikke rigtig om noget, tænker jeg. Bare... hunderetten. Okay, vi gør det. Ja, du vinder nok. Ja, sikkert. Så det er perfekt. Altså, det er det her vejr, vi håber på, hvis vi skal spille turnering. 1 meter i sekundet, ingen regn, fin temperatur. Det er ret lækkert. Ej, det er ret lækkert lige nu. Jeg var lidt nervøs, da jeg kørte fra Slangerup. Der kunne jeg ikke se 10 meter foran bilen. Nå, altså, der kommer også til at være vådt græs. Sådan er det. På grund af these nuts. 2 for 10. Har du din julesol med? Nå. Fuck, Canada, var vi ved at glemme. Nå, for sad. Ja, lad os bare sige 2 for første. Og kaldt den i luften. Top. Jeg starter. Du starter. Okay. Siger man ikke juli for en gangs skyld. Okay. Typen. Hul 1. 177 meter fra 4. OB på stien venstre, OB på stien højre. Og når du kommer ned til køen, er der også OB lang. Mandatories gul og rød 10, man skal venstre om. Så forhånd eller ruller fra 10. Eller gapshot over gul 10, men det er risky. Ny rulledisk. Ny rulledisk. Første kast. Jeg har en uge til at lære den. Modtager. Stabil. Den kommer nok ikke helt over. Ah, nej, den fortsætter bare op. Kom så. Den kommer til allersidst. Ja, den kommer ikke tilbage. Nej. Okay, det er fint nok. Den skal nok blive god, tror jeg. Må vi hellere lige lave et inbounds play også. Den er i hvert fald inbounds. Den er i hvert fald inbounds, ja. Og igennem træerne er også fint. Birdie chance, birdie chance. Birdie. Også lige koldt ud af bilen, mand. Jeg har tabt mig for meget, Bernhard. Alle mine bukser er for store. Det var hullet. Er du sindssyg? Skal du have 2, eller er du good? Jeg vil bare lige for lige få gang i kroppen her. Oh, first run nuke, he's back. First run nuke. Hullet igen? Nej. Det er det, der ofte sker. Det er mig, Kenny går igennem og ret lucky. Ja. Hvad tænker du, Bernd? Er det boss SS, eller er det... Nej, jeg skal hurtigere, fordi der er low ceiling. Der er også, når man kommer heroppe i højre side, så er der også hejseruten, men jeg føler, jeg er lidt for langt væk til det, faktisk er et stort gap lige nu. Ja. Så jeg prøver bare lige på, så bare turn den for evigt ind i gabet. Det er lidt det, der er planen i hvert fald. Ja. Den gjorde ret meget det, jeg sagde, den skulle. Det er pot. Så jeg prøver en cicada lidt ud, og så ser om den kan hejse lidt ind. Så lidt bred med den, ikke? Jeg kan lide det. Overstabil cicada. Ah, jeg skulle bare have haft mere kraft. Der var perfekt shape. Shapen var fin, den skulle bare lade være med vatten. Gå lige op. Easy par. Easy par. Nøj. Oh, first putt of the day. Jeg tænker, jeg godt tør den her med et taskepot. Er det er så dårligt, at du heller ikke. Det er heller ikke en KB-video, hvis ikke man starter med par. På Valbyparken hold 1, mand. Er du sindssygt? Ja. Hold 2. Der er kommet en ny pinposition. Den er blevet rykket cirka 10 meter længere ind bag i skoven. Ja, det gør den svære. Førhen var det en gimme birdie. Nu er det sådan rimelig dejligt bare for par. Men ja, cirka 10 meter længere. Flere træer rundt om kurven. Stien er blevet OB. Cirka 93 meter, 95. Ja. Svære hul i hvert fald. Meget svære. Hvis man ligger i det hegn der, så er det cirkel 2 bud med træer i vejen. Lille pot.
flip. Nej. Lad være med at gå ud på stien. Ram noget. Jeg tror, det er safe. Det er mit bedste gæt. Yikes. Kom med den. Ej. Ja. Det er fint. Nå, jeg var sgu desværre OB-børn. Jamen, du har et parpål. Jeg har et parpål. Nu må vi se, om der rent faktisk skal OB til jagten. Det er jo ikke den sådan mest tydeligt definerede linje. Nej, fordi jeg tænker også, at jagten vil, hvis der skal være OB, så er de nødt til lige at sætte en 4-5 pæle i. Ja. For ja, altså, det kommer nok ikke til at ske. Hvor vil du sige, jeg går ud hen? Bare træk den cirka ind, hvor du er der, fordi du får et lille kick, tror jeg. Og så må jeg tage en meter rundt. Ifølge PDGA-reglerne, som Bernhard lærer os om. Ja. Så må jeg jo egentlig godt tage den her vej, jo. Ja, det havde jeg da gjort. Okay. Så du kommer fri af det træ der. Nej, jeg tager sgu en bogey nu. Fuck. Det sker bare hurtigt. Ja. Jamen, det, altså... Hvis du ikke lige får det turn, man gerne vil have her, så... Så siger jeg yikes. Altså, jeg glæder mig også til, at det bliver spillet lidt mere til. Det er da godt nok obstructed, det her. Godt pot, mand. Godt pot, Kenny. Det var sådan irriterende med alle de der små grene der. Ja, ja. Men i takt med, at folk går derind, så knækker ja, det kommer langsomt. Ikke, at man skal ødelægge noget med vilje. Nej. Men i starten kan jeg huske lige der prøve hullet. Jeg synes, der var for mange træer for tæt på kurven. Ja. Altså, hvis man ligger over til højre, så er der rigtig meget at se, man skal ind igennem for at komme til kurven. Jeg synes mere, at det er sådan... Det er fedt, den er rykket herned. Det skal ikke misforstås, men det... Ja. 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 God gamle hul 3, Bernhard. Den er, som vi kender den, 68 meter. That's straight. Kan være et af de letteste huller, kan være et af de sværeste huller. Et af de letteste. Se her. Så jeg kan ikke engang få par derfra. Jeg er helt ude på færgen. Ja. Det er et nemt par. Der bliver jeg bange. Ja, det er fint kommet ud, børn. Godt bud, mand. God linje. Kom med den. Kom med den. Nej, godt bud, børn. Det var et fedt par safety der. Jeg tænker godt hele vejen, nej, den er lidt højere og sådan noget. Ja, ja. Lidt lavere, så den vil faktisk været i sig. Ja, det er fint. Bogey er okay, når man ikke er så dårlig. Når du fik det der kick der, så synes jeg, det er helt acceptabelt. Det kan være, I er også nemt, men det er også bare et kick, og så... Ja, men tit så får man også et kick, hvor det er sådan, okay, du kan godt scramble op og ned. Og så en gang imellem, så sker det der. Må jeg godt putte først? Ja. Godt bakke, Henning. Tak. Hul 4. Cirka 179 meter. Par 4. Det er vinterpositionen, så kurven rykker lidt ud til venstre. Det er noget med, der er en gren, der er knækket. Så det er lidt nemmere gabbet. Ja, altså det er et stykke tid, siden den gren knækkede. Ja. Men ja, du har ret. Der er ikke noget OB, så vidt jeg ved. Nej, der er kommet en mandatory. Ja, der er mandatory helt op ved hul 5. Hvid 10. Træet deroppe. Så skal man venstre om. Jeg prøver bare at komme ud af gabbet her. Det er sådan det vigtigste for mig. Nej. Jeg er ude af gabbet. Fik ikke det store distance, men ud af gabbet. True. Det er et godt kast, det der, barn. Yep. Man kan godt få med distance, hvis man holder den højere. Jeg gider bare ikke bringe det der ceiling, som Kenny ramte i spil. Ja. Der er ret vindstil i dag. Helt vildt venstille. Lækkert. Ja, det er et par. Det er så fint. Nå, som sagt, det er vinterkurven, så den er lidt mere venstre. Den er stadig ikke helt over i linje med busken derovre. Den er stadig højere for, men... 10-15 meter mere venstre. Ja. Og så er det herfra, hvor... Heiseren så ikke er i spil længere på grund af mandatory.
Du skal højere om det der store træ deroppe. Eller venstre om, hedder det. Det tror jeg er okay. Ja, så jeg lyttede efter kæder. Ja. Så det håber jeg da. Den så, det var en rigtig fornuftig linje i hvert fald. Tak. Virkelig blevet god den Alex der. Ja. Nej. Den var god til den gamle kur. Nej. Ærgerlig bogey. Ja, sådan der. God birdie, Bjørn. Tak. Hul 5. 94 meter. Hejser. Højre eller venstre. Op til dig. Jeg kan bedst lige tage forhånden derud. Lidt færre buske, du kan sjække den ind i. Men, har du noget, du sigter efter en, når du går efter forhånden der? Jamen, der er sådan en lille dip i buskene. Det ligner sådan en lille hul ned. Ja. Jeg prøver at ramme over det. Og hvis jeg skal miste, så misser jeg bredere. Ja. Vi skal have hul 5 billede. Kom ind. Ja. Okay, let's go. Bøf onyx er godt, fordi den er ret bøf i morgen. Folk ved ikke, hvad bøf betyder. Så der var en, der kommenterede, det var ligesom at høre en søn spille Fortnite, når vi snakkede. Nå. Ja, og her er sådan no cap. Det er rimelig skibet i det hul her. Ja, rimelig skibet i. Skal vi lige wrestle den ned til kurven eller hvad? Skal vi lige wrestle den? Forklar lige, hvad bøf betyder. Bøf, bøf, det er bare overstabil. Bøf er overstabil. Meget overstabil. Ja, altså, nej, ja, bøf, det er noget meget overstabil. Ja. Den ser I ikke. Nej. Meget for bred. Det er nok et par. Kom nu over, kom nu over. Nej! Get fucked. Jeg er meget glad for at ligge her, Bjørn. Er det ikke lige ved det store hul der? Jo, lige præcis. Så hvis jeg endelig skal ligge herinde, så vil jeg hellere ligge her. Virkelig god pace på de der putts i dag. De flyver bare. Ja, de skal bare lige sidde der også. Okay, slap af. Hey, hvad er det? 40 meter eller sådan. Det er ikke, at jeg vil have i det her sidder der, men det var også hold 4 og... Ja, jeg mener på de lange der. Ja. Der har du sgu styr på det. Ja. Godt pop, man. Ja. Par videre, ikke? Det hul er det bare, det vil man så. Jeg har lige siddet ind i de der træer deroppe så mange gange. Jeg vil så gerne have birdie på det hul her. Hey, det er sygt godt vejr. Solen er på vej frem nu. 202 meter. Par 4. Der er OB i søen. Der er to søer faktisk. Ja, men nummer to sø er, skal du rigtig meget venstre for. Ja, men den er der. Og lang. Der er OB lang. Man vil bare gerne have et godt drive. Man vil gerne lige forbi rød 10. Ja. Ja. Det vil man. Det gør man ved, at man kaster på træet til højre for rød 10 med en overstabil, så fader den lige før, så ligger du godt. Okay. Kommer her. Ja, faktisk. Basically. Præcis sådan der. Godt kast, børn. Tak. Meget simpelt. Ja. Kan jeg godt lide det der. Lækkert, Kenny. Super kast. Nice! Let's go! Nice! CTP, måske. Det er to meget fornuftige drives der. Det er super godt. Hvis man kaster foran på approachen, så er det vigtigste, det er bare at få den bred nok. Ja. Venstre for kurven, har du måske et putt. Højre for kurven, har du måske ikke et putt. Ja, det er meget simpelt. Op. Skib. Kæmpe skib. Kom nu. Bare lige ned i jorden. Nej. Lige ned i jorden, du. Nej, den kommer ikke hjem. Chance for OB. Nej, ikke i nærheden OB. Nej. Oh, runner han den. Kom så med den. Årh! Godt bud, Bernd. Tak. Godt bud, godt bud.
Det er sådan en godt run, du ved, fordi det er bare tabben nu. Ja, ja. Nogle gange ja. De der runs bliver lige pludselig 12 meter comebackers. Ja, som er fucked bagefter. Ja. Godt bud. That was legitness. That was legitness. Kom lidt for meget legitness på linsen her. Det har været meget fedt putt. Nice. Nice. Hul 7, 93 meter. OB søg lang, OB søg kort. Søg, der er ikke vand i. Alt OB går til dropzone, som er cykel 2 putt. Kort og kurve. Som land inbounds, land tæt på kurven. Relativt simpelt, synes jeg. Straight hul, straight disk. Ah, den tabte jeg. Det er pot. Ja. Ja, nu bliver bare lav. Nope. Go. Oh. Safe. Lige op og rulle på ubekendt. Godt pot, Bjørn. Tak. Ja, yeah, det er sgu fint på. Hul 8, 217 meter. Par 4. Ja. Søg OB højre, gang 2. Og så er der OB langt ned på stien, og til højre ned på stien, når man kommer. Forhøjet kurv. Ja, man vil bare gerne have et godt drive fra start af. Ja. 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 Du har boksen nu, bro. God birdie før. Godt tak. Godt. Er du okay? Ja, det var f***ing p***, kast jo. Parkeret rød. Det er jo umuligt at få birdie nærmest. Åh, en dumt teapad, mand. Hvorfor var den så glat? Ja, den er faktisk meget glat i dag, ja. Godt kast. Men jeg kan også godt se, at du tager noget af, fordi du ikke fik led. Ja, jeg der gasset totalt ned der. Så bange for at glide nu, mand. Bare spil lige de sko, jeg plejer, så for det lort her. Nej. Hvad var det der? Ja. Lidt tidlig. Måske bare lidt mere stabil, end jeg troede. Ja. Lang parbold. Så godt ud. Nej! Wow, mand. Nej. Hvor er det lærte lidt. Op. Kom nu, Bernard. Du er sådan en lille vab. Yes. Der er mange gode ting at tage med. Ja, jeg synes ikke. Der er rigtig mange dårlige ting. Synes, nej, det synes jeg ikke engang. Jeg synes, du spiller godt. Jeg synes ikke, der er så mange dårlige ting. Lige pludselig så siger scoren bare plus, ikke? På 9, 77 meter. Lige ud, der er lige midtertræ, man ikke vil ind i. Og så er der OB på gangstien ud til venstre. Der tænker sig, der er OB på vejen ud til højre. Men der er et mandatory, der gør det ikke rigtig, kan kaste den vej. Skal du få et meget sygt skib for, eller rull for at komme derud i hvert fald. Ej, for den overstabile, mand. Ej, den skipper. Jeg prøvede. Du prøvede. Nej. Hvor er det ring, altså. Kom nu, mand. Godt bud. Det var ikke så pænt spillet, det hul her. Nej. Nej. Hold ord. Ej, Bernhard. Vi er på hul 10. Top front nine. Ja. Back nine, snack time. Jeg synes faktisk, der har været mange gode ting. Det synes jeg også. Så der er ikke så meget at klage over. Andet end scoren. Back nine, snack time, hul 10.
233 meter. Par 5. Starter ud med drive, skal helst undgå at ryge ud på vejen, fordi den er OB. Så er der dobbelt mander, hvis jeg ikke tager helt fejl. Yep. Op lige efter hul 9 skur. Og før hul 18. Ja, så man vil gerne deroppe og ligge. Efterfølgende kast ind i åbningen. Forhåbentlig ligger man til et godt option. Skål. Du har boksen. I know. Det er meget fornuftigt. Det er okay. Nej, flip noget mere. Ram træet. Ja. Rød 10. Yes. Så gør det galt nu. Det er lidt lav, men man skal bare ud og lægge et eller andet sted, så er det, ja, så er det fint. Ja, godt kast. Spikeizer. Der. Perfekt. Hold lige op. Det er fint, der er reddet bare. God birdie, børn. Hul 11, 103 meter. Sådan straight med en blød hejserbue til sidst. Ja. Fra hvid tid skal den faktisk flyve lige ud det meste af vejen, men man vil stadig gøre lidt ind til venstre. På papirene virker den nemt nok. Det er den også, vil du se? Lidt højere. Sådan var perfekt. Ja, det er 18 meter. Godt kast. Godt lige op, man. Tak. Så god ud. Jeg synes bare, at der er rigtig mange gode ting, men rigtig mange dårlige ting i dag. Kom igen. Hold nu kæft, hvor er det latterligt. Kom nu, Kenny. Hvorfor skal det være sådan? Hul 12. 90 meter ish. Det er vinterkursen, er meget mere til højre, end den plejer. Meget kort venstre, der er OB sø, og ellers er der Manda, så ikke man kan vinde over 16 screen. Rimelig dårlig hul, hvis du spørger mig, men sådan er det, når der er vinterkur. Par godt. Eller bare fint i hvert fald. Den er deroppe i stedet. Et eller andet pot. Ja, det er også langt. Brug til sommerpositionen. Ja. Yeah. Okay, Bernd. Vi har brug for et hype pot. Kom med det. Nu bliver det en god runde. Fra nu af. Ja, ja. Godt bud, mand. Ja, de der gode bud er der for mange af. De skal sidde der. Ej, det var sejt. God birdie, Bjørn. Tak. Når jeg bliver voksen, vil jeg også gerne kunne birdie huller herude. Kenny, jeg er ked af at sige det til dig, ikke? Nå. Du er sgu voksen. Fuck. Godt par. Som jeg sagde, par fint på det her. Hul 13, 116 meter på 3. Langt der lige. Med et gap. Der er ikke så meget at sige til den. Vi skal bare ramme det gap, Bernhard. Yep. Easy peasy. Det er nemt, hvis man kan kaste lige. Det er ikke så nemt, hvis man ikke kan kaste lige. Og hårdt. Der er mange i Valby i dag. En af grundene til, at jeg ikke kan lide at følge med herude.
Få den nu op i luften, mand. Den flipper så perfekt op. Næh. Højere. Perfekt. Men den er fin. Midt fairway, jeg er glad. Throwing with the Luna. Throw in the trees, man. Ja, ja. Nej. Og bud igen. God bud. Er det jeg lige i nærheden? Jeg taber i. Hvad? Jeg taber i. Du henter din Onyx. Okay, aftale. Der var nogle dage, der er hårde i discgolf. Det der med, at man føler egentlig, at en spiller okay. Man er begyndt at... Hvis man kaster okay nogle gange, men scoren viser bare noget andet. Så kaster man jo nok ikke okay. Ja, hårde dage i discgolf. Bernd har glemt 2 discs i dag, så han er lige tilbage og hente en. Hold 9. Hold 14. Det er altid et sjovt hul. Det går hurtigt galt, men det er også hyggeligt. Så lad os tage breakdownet med det samme. Hold 14, par 4, den er 156 meter. Der er mandatory lige efter gul 10 til højre. Og så skal man bare op i den gryde der. Ja, man vil helst gerne have et godt drive. Op og ligge i gryden på anden kastet, og så have et birdie putt. Det er det, vi går efter i dag. Rundens første birdie kommer her. Forhåbentlig. Vi håber. Krydsfinger. Kom så, Kenny. Giv folket, hvad de vil have. Et godt drive og en god birdie. Det kan godt blive en birdie. Det kan godt blive en birdie. Det var ikke et godt drive. Næsten godt. Nice. Kedelig par. Vi er dygtige i dag, mand. Altså, vi kører lige, vi er sådan på et hold siden, og sådan, nu er der positive vibes, så det er bare fucking svært at holde kørende, mand. Altså, vi spiller bare ikke så godt. Men hey, der er bowler endnu. Det kan være, vi kan nå at lave et eller andet lækkert. Jeg vil være glad, hvis jeg bare kan nå at få en birdie på runden. Forstår jeg hvad? Ja, jeg tror, det er der, den ligger for mig lige nu. Ja, ja. Vi hygger os. Vi hygger og det er os. Godt vejr. Godt, Kenny. Perfekt. Hvorfor skal jeg putte så højt altid? Jeg hader det. Jeg hader at være dårlig. Lesson of the day. Never rage putt. Jeg spillede sgu en gang med en, der gjorde det i en turnering. Rage puttet? Ja, ja, tjene ud. Den er hånd. Det er fucking hånd. Det er fucking dumt. Værsgo. Men, altså, jeg vil sige, kender. Jeg tror, jeg har gjort det ret mange gange. Ikke i en turnering? Nej, ikke i en turnering, men i det hele taget. Hold 15. 111 meter. Lige ud. Når hver kan sende de træet til, først til højre, eller de 2 træer bagefter til venstre. Og så fade lige under lidt low ceiling. Rimelig nemt. Kenny's box. Du får det til at lyde nemt. Altså, hvis jeg ikke laver den nose up, så kunne det godt have været en meget god idé. Dart putt. Jeg elsker alt den for 30 meter dart putt. Ja, yeah, og du har givet dem gode bud hele dagen. På et eller andet tidspunkt rammer de vel. Godt kast, Bjørn. Ja, det var rågodt. Godt kast. Det siger jeg pisse nemt. Jeg skal lige på Onyxen også. God linje. Der siger tænder, fordi man skal ikke forvente at skibe ind til den her green, på grund af græsset.
Ja. Hvis man, men så man skal nødt til at spille den lidt tight, fordi man ikke kan med skibet. Hvis man så kommer lige ind på jorden, så er man bare 10 lang. Op. Din lille fucking vatter, mand. Jeg kan ikke. Jeg kan ikke i dag, mand. Jeg kan ikke. Jeg kan ikke. We're here, man. Ja, vi er herude. Ej, men altså, det var helt tungt. Det må være nok. Wow. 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 Hul 16. Par 4. 130 meter. Ja. Triple mander. Der er ikke noget OB'er der? Teknisk set over bag 12'ernes fairway i søen, men... Ja, okay. Men, ja. Et godt drive ud her, det er rimelig... Rimelig vigtigt. Ram. Ja, tak. Godt træ. Fuck, det var bare en mand af den der. Lækkert. Nej. Der er bare altid træer på det hul. Du er igennem. Og vær ved. Rød 10 er dropzone, hvis man misser mander. Ja, ikke bedste position, men den bliver rykket dagen efter jagten. Ja. Ja, der er stadig birdie chancer herfra. Jeg skal bare lige ramme et godt gap. Så ramme gapet. Åh, oh, der. Lang putt. Gå lige op. Gå lige op. Vi virker nedslået, men vi bliver bare nedslået over 20 meter putts og sådan noget. Det ja. Skal man ikke få det, det er, jeg tror bare, det er det der med, at man gerne vil have et putt. Man vil bare godt have et eller andet, der gør godt. Ja. Jeg tror mere, det er der, den ligger, fordi aldrig nogensinde, når man skal sætte dem der hver gang. Eller jo, det kunne da være fedt, men det spiller jeg slet ikke nok til. Det er slet ikke god nok til. Nej, nej, og så hver gang vi så misser dem, så er vi sådan, nej. Vi er sådan, ja, ja, hvad fanden har du regnet med? Men det er fordi, det går dårligt i forvejen. Ja. Så vil man bare gerne have én birdie. Eller et godt kast. Ej, der har været god kast, det vil jeg ikke sige. Det synes jeg også. Hul 17, 205 meter. Meget tight gap for 10. OB på vejen. OB i søen, hvis man er meget til højre. OB i søen, hvis man er meget til venstre op i kurven. Ja. Men altså, bare, de er sådan lidt langt væk fra fairway, så man skal gøre nogle shank for at ramme dem, men det kan ske. Ude. Take it. Jeg tog godt nok lige lidt af farten den gren der, men det var egentlig okay. Det kunne godt ligge okay. Måske. Der er en fucking god turnover. Ja, prøv at se der. Flot kast, Bern. Flot kast. Tak. Ha. Hvad? Has. Godt sat. Og en af dem, der er nødt til at commit med nose op, og så bare sige, du det. Og på et børn. Tak. Hul 18. Sidste hul. 75 meter på 3. OB venstre ude på vejen. Det er det eneste. Tak for runden, Kenny. Det har sgu været... Vi har været ja. Her, er det ikke nok? Det har været en runde, ikke? Nice. Det er så fint, barn. Ja. Yeah. Nej, hvad var det der, mand? Færdig. Ej, hvor jeg skriver mig til den her runde, der overstod. Også mig.
Ja, det er så flot. Super. Jeg skår bukke. Tak for kampen. Ikke så meget kamp. Du var... Nej. Du ved, hvad jeg mener. Det var en kamp derude. Det var mere et preview af banen, end det var et preview af vores spil i hvert fald. Så jeg håber, folk i det mindste fik noget ud af det. Og så bukker vi jo også en gang imellem. Ja, ja, for helvede. Derudad. Hård dag på kontoret. Ja, det bliver spændende. Minus skal man i hvert fald spille, hvis man vil have en god runde. Det kunne vi sgu ikke formå. Sådan er det. Nej. Plus 6, tror jeg. Ja, jeg tror, jeg går 7. even. 6 er even, tror jeg. 6 er even. Det er, hvad det er. Det er, hvad det er. Det korte og lange er, at vi hygger os alligevel nogenlunde, så godt vi kunne. Og jeg håber, at I hygger jer med at se videoen. Tak fordi I fulgte med i hvert fald. Beklager, at det er dårlig humør nogle gange. Men vi er altid godt humør alligevel. Og jeg tror, det er mig, der skal sige den i dag. Ja. Husk at øge jer på det.